Hallo alle sammen! Det her det er Coop Gamings første video. Og vi skal spille en FIFA 15 kamp. Og den der taber Skal have vand. Og det får I se i næste video. Så lad os bare gå i gang. Kom så. Okay. Cat attack. Det er godt. Cat attack. Du tager ikke fat i mig nu. Stop. Som jeg nok har opdaget, så har vi en kat herinde. Gør ikke ondt. Du tager ikke fat i mine ben. Skal vi i gang med noget pasningsspil? Det er en god bold. God bold, Messi. Den har du Messi i dybden. Helt håbløst. Så er det Iniesta, de kan bare ikke i dag. De er nødt til at lige at finde. Sego. Det er Sego. Ja, sådan der. Hit. Jordi Alba, han går lige ind og vælter ham. Hvad laver de helt? Nej, jo ret. Neymar! Det var ret, den er. Sker intet. Nok ja. Kat! Fuck. Messi! Messi! Kat! Messi! Ja! Var det godt, Messi? Yes! Jeg kunne ikke se på skates. Se, han laver jeg. Yes. Jeg ved ikke engang, hvad jeg laver. Var det godt? Mis for helvede. 1-0. Ufortjent. Det første skud i hele kampen. Det er på. Den skulle jeg have på. Fuck. Men okay, du scorer igen. Messi. Den skal holdes. Ja. Okay. Lige 2 sekunder. Jeg kan høre, min mor hun kalder på katten. Nå, okay. Jeg har haft mere boldbesiddelse. Kom ind for vinduet. Så slap vi det for det, kan jeg. Hvad helvede. Skal jeg sparke den ud? Det er usportligt, det der. Nej! Hvad laver han? Kom så! Iniesta! Nej! Nej! Trykker jeg skadet. Fuck sake. God tackling. Nej! Og sådan der. Sker der? Hvad? Nej, hvad? Jeg prøver bare. Ja. Så er der ikke en bedre? Iniesta, ham kan du helt sikkert ikke sparke over. Ja. Fuck, han har et biskud. Alt for meget på. Nej. Godt. Overlaget. Altså, jeg gør alt vand frem. Fuck. Ja! Ufortjent. Yes! Der skal jeg være næste gang. Du kan bare se frem til det. Ja. Det var det for nu. Og vi ses næste gang. Den næste video, den kommer så hurtigt vi kan. See ya!